du fået taget billederne? Har du taget billeder? Jamen, du er ikke altid, du lige er fotografen. Lige pludselig så... 216. Så får hun en. Nej, lige så stille mig. Ej, jeg tror, det er Mikkel, der er voldsom. Det var godt, Maja. Ej, hvor var han dygtig til at gå, var Maja? Det var godt, Maja. Okay, vil du også have sådan noget her? Eller noget, du hellere vil have? Nej, jeg vil godt lige tage et her plads. Ja. Den går lige forbi nu. Så, der fik jeg spoleret den video. Det var godt, Maja. Igennem hullet. Igennem hullet. Hey, hey, nej.